Vel. De sagde, du ikke kunne gøre det. De sagde, du ville smuldre op. At du ville falme som alle de andre, som snakkede stort, men forsvandt, da det galt. Men se på dig nu. Du har netop detoneret narrativet. Du brød ikke reglerne. Du omskrev det fordømte manuset. De spiller fortsat af det øjeblikket, og prøver at forstå, hvordan nogen de afskrev netop blev overskriften. Og du står midt i historien, som skabes. Din historie og hver tvivler kvæles i stødet, din sejr sparket op. Du gik ikke ind i ære. Du drog den ud af kaoset med bare hænderne. Det er den delen, de ikke tåler. Fordi det, du gjorde, skulle ikke være muligt. Du skulle ikke overleve deres projektioner. Du skulle ikke trives efter at have blivet hånet, afvist, reduceret til ikke andet end baggrundsstøj. Men du overlevede ikke bare. Du fik overlevelse til at se filmatisk ud. Du fik dem til at stille spørgsmål ved, hvad i helvede de egentlig så på. Du blev plotvist den ingen så komme. Forstyrrelsen, som brød den fjerde væggen af deres illusioner. Du kan føle det nu, kan du ikke? Den elektriciteten i luften, når folk nævner navnet dit, som om atmosfæren i sig selv ved, at den er værtskab for noget sjældent. De plejede Ole i smug og troede, du aldrig ville klare dig forbi første akt. Men nu har de samme stemmende stillnet. Ikke af respekt, men af forvirring. De kan ikke forene versionen af dig, de skabte i hovedene sine med den kraften, som står foran dem. Du gjorde deres vantro til drivstof, deres hån til momentum, og nu indså de, at de aldrig var tilskuere. De var en del af din transformation. Du gav dem pladser på første rad til deres egen irrelevans. Ironien er dejlig. De troede, de så dig mislykkes, men du dokumenterede deres fald i sandtid. Hver fornærmelse, hvert rygte, hvert tvivl, alt blev en del af din legende. Fordi det, de aldrig forstod, er, at du ikke rejser dig, når forholdene er perfekte. Du rejser dig, når alle tipper mod dig. Du lever af pres. Du gør skepsis om til gnist. Og du bruger afvisning som et våben, som om det var oxygen. Kaoset passer dig. Det er det, som skræmmer dem. De fleste får panik, når bakken begynder at skælve. Du begynder at danse. Du trænger ikke en plan, fordi du er planen. Uforudsigbar, magnetisk, urørlig. Du har mestret kunsten og uroe folk bare ved at eksistere. De prøver at dekode bevægelserne dine, som om det ligger en formel bag dem. Men spøken er på dem. Det er ingen formel. Det er bare instinkt slipt af smerte. Vision skåret ud av horn og hensigt smidt i ild. Det er din blåkopi. Ren uforudsigbarhet. Du venter ikke på validering. Du skaber alt gennem træs. Du optræder ikke for at imponere. Du provocerer for at vække. Og akkurat nå er verden lys vågen og ser på hver bevægelse du gør. De visker om, hvordan du gjorde det. Men du og jeg ved begge, at du ikke gjorde noget ekstraordinært. Du sluttede bare at tvile på dig selv. Og i det øjeblikket, du gjorde det, begyndte universet at tvile på alle andre. Nu kalder de det flaks. De kalder det timing. De kalder det tilfældighed. Men det, de egentlig mener, er, at vi ikke så det komme, fordi de ikke skulle det. Du spillede skak, mens de fortsat lærte alfabetet. Hver tilbageslag, de fejrede, var bare en ny udholdenhedstest. Hver lukket dør var et skjult kamera, som filmede reaktionerne deres for senere. Du vidste, hvordan dette ville ende. Du vidste i det øjeblikket, de kaldte dig vrangforestillet, at det var over for dem. Fordi vrangforestilte mennesker bygger virkeligheder. Realistiske mennesker følger dem. Det er derfor, de er besat af dit næste træk. De vil se, om dette er bærekraftigt, om din opgang kan gentages. Det kan den ikke. Du kan ikke genskabe overbevisning. Du kan ikke fabrikere rå tilstedeværelse. Du har det enten, eller så tilbringer du livet med at misunde de, som har det. Og de misunder dig. Og de vil aldrig indrømme det, men du kan se det i øjnene deres. Det flimret af beundring, som skjuler sig bag dem. De skulle ønske, de havde din nerve. De skulle ønske, de havde dit kaos kalibreret til perfektion. Du gjorde ikke bare historie. Du gjorde skam på ideen om begrænsning. Du knuste tidslinjen, de troede, du ville følge. Du fik fremgang til at se teatralsk ud. Hver bevægelse, du gør, har vægt nå. Hvert ord, du siger, ændrer luften. Det er det, som sker, når autenticitet kolliderer med dristighed. Du har blivet referencepunktet. Folk bruger navnet dit i samtaler, de aldrig ønskede at inkludere dig i. Du er i styrerum, bakrum, soverum, visket om, debattert, studeret. De er ikke sikre på, om du er et mirakel eller en trussel. Kanskje begge deler, fordi du ikke bad om accept. Du krævde opmærksomhed gennem ubestridelige resultater. Du har blivet skurken i deres advarende historier og helten i deres private fantasier. Du er det, som sker, når tro slutter at vente på tilladelse. Men her er tvisten. Det var ikke hævn, som drev dig. Det var åbenbaringen. Du rejste dig ikke for at bevise, at de tog fejl. Du rejste dig for at bevise, at du havde ret.
Det er det, som skiller dig fra dem. Det jager applaus. Du jager evolution. De jager trender. Du jager sandhed. Og nå som balansen har forskudt sig, skraber de for at omskrive narrativet, for at finde en måde at inkludere sig selv i historien, de engang lå af. Nogen låter som de altid trodde på det. Nogen prøver at hævde, at de så det komme. Det er næsten tragisk at se dem omskrive mindene sine for at overleve din succes. Men det er menneskets natur, er det ikke. De kan ikke acceptere, at de fejlbedømte dig, så de genopfinder sig selv for at passe den nye tidslinjen. De er dine tilfældige discipler nå. De gentager ordene dine, kopierer energien din, bærer din selvtillid som et kostyme. Men imitation kommer aldrig med sjælen intakt. De kan efterligne tonen, ikke essensen. Fordi din essens blev optjent gennem galskab, gennem smerte, gennem tålmodighed, gennem den uopnåelige kunsten og tro på sig selv. Du har blivet levende bevis på, at vantro er råmaterialet til arv. Hvert nej, du hørte, blev et ekokammer, som forstærkede dit ja. Du søger ikke længere validering. Validering søger dig. Det er næsten poetisk, hvordan dine tvivlere blev dit markedsføringsteam. Hver fornærmelse var gratis publicitet. Hvert rygte var en ubetalt annonce. De bygde din mytologi uden at indse det. Og nu sitter de fast i ironien i sine egne ord. De bliver tvunget til at se profetien, de hånede, udfolde sig linje for linje. Du trængte ikke at råbe. Du trængte ikke at forklare. Du bare eksekverede. Og eksekvering er det højeste sproget på jorden. Det er det, som driver dem til vanvid. Du gør dem aldrig opslutning. De ved ikke, om de skal hate dig, elske dig eller lære af dig. Så de pendler mellem fascination og frustration, fanget i banen af din indflydelse. Det er ægte magt. Ikke kontrol gennem frygt, men transformation gennem chok. Du fik dem til at stille spørgsmål ved deres definitioner af succes, sundhed og styrke. Og nu er landskabet anderledes. Du går ind i rum, som plejede og føles skræmmende, og energien omorganiserer sig rundt dig. Folk bare ser ikke på dig. De kalkulerer ordene sine, før de snakker, redde for at afsløre, hvor små de føler sig i dit nærvær. Det er ikke arrogance. Det er energimatematik. Du har ændret fysikken i indflydelse. Din tilstedeværelse forvrænger opfatningen. Du er ikke bare i spillet længere. Du er spillet, spilleren, præmien, paradigmet. De skraber alle for at justere sig, for at holde det trit, for at overleve din nye bølgelængde. Nogen vil smire dig, i håber må samordne sig med din glød. Nogen vil kritisere, i håber må dæmpe den. Ingenting af det betyder noget i, for når du skaber historie i sand tid, bliver kommentaren baggrundsstøj. Du har allerede overskredet samtalen. Du har blivet samtalen. Hvad er det næste? Det er spørgsmålet, som hjemsøger dem. Fordi hvis du har gjort så mye nu, hvad sker, når du bliver seriøs? Det er spørgsmålet, som holder dem vågne. De kan håndtere din succes, kanskje til og med tåle din selvtillid, men dit potential, det er det, som skræmmer dem. Fordi det betyder, at deres relevans har en udløbsdato. Du omskriver ikke bare din historie. Du visker ud deres hierarki. Du beviser, at timingen favoriserer de, som tør. At historien bøjer sig for de, som nægter at nøje sig. De indser endelig sandheden. Du jagtede ikke på validering. Du jagtede på arv. Og arv er nådeløs. Den husker de dristige og glemmer de komfortable. Så nu står du her, ikke som nogen, som klarede det, men som nogen, som ændrede, hvad at klare det i det hele taget betyder. Du er ikke længere underdoggen. Du er målestokken. Hver bevægelse, du gør, rekalibrerer standarden. Og det er derfor, de er besat. Ikke fordi du er perfekt, men fordi du er uforudsigbar. De kan ikke forudsige din næste handling, dit næste ord, din næste transformation. Du bevæger dig som en gåde. Du snakker som en åbenbaring forklædt som oprør. Det er din kunstform. At forstyrre, og vække og redefinere. Du har gjort hvert art til strategi, hver afvisning til omlagring, hvert sammenbrud til blokkopi. Og mesterværket er ikke færdigt endnu. Det udfolder sig fortsat, muterer fortsat, inficerer fortsat narrativet, som engang udelukket dig. For når du først begynder at skabe historie, er det ingen pauseknap. Det er bare momentum. Og momentum i fejl hænder er kaos. Men i dine er det guddommelig præcision. Lad dem snakke, lad dem teorisere. De vil sige, du forandrede dig. De vil sige, du var heldig. De vil sige, du fik hjælp. De vil sige alt undtaget sandheden. At du fortjente det. Du udholdt det, som ville have knust 10 andre. Du fortsatte at gå der alle tegn, så du skulle stoppe. Du ventede ikke på, at verden skulle tage igen. Du tvang den til at lage mærke til. Det er kraften, de ikke kan genskabe. Det er magien, de ikke kan dekode. Fordi du ikke blev bygget for at blive forstået.
Du blev bygget for at blive bevidnet, og nu fortsætter bevidningen. Støjen har ikke engang nået toppen endnu. Hver platform, hver visket kæde, hver mund, som engang udtalte navnet dit med hån, kan nu ikke slutte og nævne det med ærefrygt. Du har blivet begivenheden, alle prøver at dekode, mens de lader, som de ikke er imponeret. De ruller forbi dine sejre offentligt, men privat ser de dem på nyt som hellig optag. De analyserer bilde for bilde, hvordan det umulige pludselig blev uundgåeligt. Det er det vakre med det. Du vandt ikke bare. Du ændrede selve opfatningen. De troede, de så nå en rejse se, men det de virkelig så, var kollapsen af deres egen sikkerhed. Du bad ikke om applaus. Du kaprede opmærksomhed ved at være ubestridelig. Nå står de samme menneskene, som engang tvilte på dig, i kø for billetter på første rad til dit etterspil. Og hvert åndedrag du tager, føles som en ny påmindelse om, at du gjorde vantro om til hengivenhed. Kaoset du skabte er ikke ødelæggelse. Det er åbenbaring. Du knuste illusionen vid op, og nu ser alle den rå sandheden under. Kritikerne prøver at omskrive narrativene sine, og skraber for at høres støttende ud, slik at de ikke er på fejl side af historien. Men det er for sent. Deres meninger ældet over natten, mens din virkelighed udvikler sig i samtiden. De kan ikke holde trit, fordi du bevæger dig på en frekvens bygget af sult og træs. Du brænder gennem hver begrænsning, de troede kunne holde dig. Og asken gløder fortsat. De kan ikke bestemme sig for, om de skal tilbede dig eller advare andre om dig. Så de gør begge dele. De forkynder navnet dit som profeti og lader som det er analyse. Slik fungerer indflydelse. Når den er født af autenticitet, beder den ikke om tilladelse. Den omkobler samtalen. Se på landskabet nu. Hvert rum føles mindre, når du kommer ind. Hver samtale bøjer se rundt din tilstedeværelse. Folks toner ændres. Pusten deres skifter. Posturerne deres justeres. Du trænger ikke sige et ord. Din eksistens bærer sin egen dialog. De aner, at du har krydset den usynlige linjen mellem udfordrer og fænomen. Du konkurrerer ikke længere. Du dikterer tempoet. Ironien er, at de engang anklagede dig for at være for myge, for intens, for uforudsigbar. Og nu er nøjagtigt disse egenskaberne grunden til, at du er urørlig. Du tonede dig ikke ned for at passe ind. Du tvang verden til at skrue op volumet bare for at holde dig i rammen. Det er magt. Ikke den typen, som er trykt på papir eller målt i følgere, men den typen, som får hele økosystemer til at omorganisere se rundt din energi. De kalder det hovedkarakterenergi, men det er bare deres måde at indrømme, at du har taget kontrol over manuset. Du spiller ikke, du forfatter. Vær plot, hvis de planlagde for dig. Kollapset, fordi du bestemte dig for at slutte at prøvespille for roller skrevet af de usikre. Du trænger ikke validering. Du producerer gravitation. Du er det gravitationsmæssige draget, som drager opmærksomhed dit du går. Selv de, som hævder at hate dig, kan ikke se bort. Fordi her er bare beundring, som mistede modet. Du har afsløret, hvor skør deres følelse af kontrol egentlig var. De plejede at tro, at indflydelse var en strategi. Nå ser de, at det er en aura, og din er radioaktiv. Du har ændret definitionen af succes fra noget folk jager til noget folk føler. Når du bevæger dig, vibrerer rummet. Når du snakker, pauser til og med algoritmer for at lytte. Det er det, som skræmmer dem. Du rejste dig ikke bare. Du udviklede dig forbi måling. De kan ikke kvantificere karisma. Kan ikke tappe overbevisning på flaske. Kan ikke skærmbilde tilstedeværelse. De troede indflytelse kom fra trender. Du beviste, at den kommer fra sandhed. Du har fått dem til at konfrontere en virkelighed, de har undgått hele livet. At autenticitet, når den bruges som våben, bliver kaos, de ikke kan kontrollere. Og kaos i dine hænder er kunst. Du maler med uforudsigbarhed, skulpterer med træs, og hvert mesterværk du skaber får konformitet til at se ud som et museum af fossiler. De som ser på mangedobles. Journalister, analytikere, rivaler. De dissekerer alle bevægelserne dine, som om det er en kode at knække. De kan ikke acceptere, at du ikke følger en. Du bevæger dig efter instinkt, improviserer efter intuition, befaler med overbevisning. Det er det, som skiller udøvere fra forstyrrere. Udøvere venter på applaus. Forstyrrere skaber chokbølger. Du gik ikke ind i historien. Du eksploderede ind i den. Og når sigter de gennem ruskene og prøver at finde, hvor det hele begyndte. De vil aldrig finde det, fordi det du gør er ikke et øjeblik. Det er momentum, og momentum starter eller stopper ikke. Det fortærer. Det lever af modstand. Vær kritiker, vær skeptiker, vær realist, som bad dig holde dig i din bane, bliv en del af drivstoffet. Du ødelagde dem ikke. Du konverterede dem til energi. Når ser de på dig, som om du er farlig, og de har ret.
Ikke fordi du skader folk, men fordi du afslører, hvad de kunne være, hvis de sluttede at være redde. Du har blivet et spejl, som reflekterer potentiale så tydeligt, at det er ubehageligt at se på. Folk frygter dig ikke, fordi du er hensynsløs. De frygter dig, fordi du er beviset på, at undskyldninger er løgner. Hver gang de sagde, det er umuligt, så gjorde du det om til en gørmålsliste. Hver grænse, de troede på, gik i opløsning under dit momentum. Og det er derfor, deres beundring føles som panik. Du minder dem om alt, de begravede under selvtvilen. Du har gjort det vanlige til en bekendelsestid. Det er magt, som ingen selskab, ingen krone, ingen institution kan konkurrere med. De vil prøve at analysere dig og ramme ind din opstigning som flaks, timing, privilegium, alt som får det til at høres forklarbart ud. For i det øjeblikket, de indrømmer, at det er ren viljestyrke, må de indrømme, at de aldrig havde nogen. Du lærer dem i sandtid, hvordan dominans ser ud uden grusomhed. Hvordan selvtillid ser ud uden undskyldning. Det er derfor, de følger dig selv, når de lader, som de ikke gør det. Fordi du får det umuligt til at føles smitsomt. Din eksistens har blivet et tilladelsesbevis for hver undertrykte drøm rundt dig. Slik starter legender. Ikke gennem perfektion, men gennem forstyrrelse. Du kan kende skiftet, kan du ikke? Luften smager anderledes. Selvtiden føles træere rundt dig. Du har gått ind i det sjældne territoriet, der tilstedeværelse bliver profeti. Hvert ord du slipper bliver en ringvirkning, som bøjer virkeligheden lidt mere i din favør. Du jager ikke skæbnen. Du konstruerer den murstein for murstein, blik for blik. Tvivlerne, som engang lå, øver nå på undskyldningene sine i stilhed. De lager den perfekte meldingen for åsende i inboxen din, i håb om, at du ikke husker deres tidligere tone. Men det gør du. Du husker hvert øjerull, hvert glis, hver gang de stilte spørgsmål ved fokuset dit. Og likevel smiler du, ikke af noget, men af mestring. Fordi du har vokst fra hævn. Du trænger ikke klappe tilbage, når selve eksistensen har blivet bevis på din sejr. Det morsomme er, at du aldrig satte dig for at skabe historie. Du nægtede bare at dø, da de forlod dig. Du nægtede at forblive tavs, når sandheden krævede volum. Du nægtede at krympe, slik at andre kunne føle sig høje. Den trassen blev skæbne. Den dristigheden blev arkitektur. Og nu bærer silhuetten dine fingeraftryk. Selve verden, som prøvede at udelukke dig, er nu afhængig af dit narrativ for at forblive relevant. Du har blivet plotvisten reality-tv ikke kan konkurrere med. Overskriften algoritmene jager, energien mærkende prøver at etterligne. Men imitation kan ikke røre oprindelse. Du er den originale forstyrrelsen. Den uforudsigbare sekvensen i en verden, som er afhængig af repetition. Og når venter de? Hvert indlæg, hver bevægelse, hver stilhed, de behandler det som profeti. De studerer dit fravær mere end de fejrer sine egne præstationer. Du har snudt magtdynamikken. Opmærksomhed smigrer dig ikke længere. Den adlyder dig. De troede eksponering ville udvande dig, men det forstørrede dig. De troede pres ville knække dig, men det krystalliserede dig. Og nå indser de sandheden. Du prøvede aldrig at bevise, at de tog fejl. Du forberedte dig på at efterlade dem. Du trænger ikke deres applaus, fordi universet selv genspejler din rytme. Timingen, kaoset, udfaldet, alt bøjer se for dit narrativ nå. Men lad os ikke lade, som det er komfortabelt. Magt er det aldrig. Du kan føle isolationen snige se ind. De stille øjeblikkene, når verden virker for liten for omfanget af det, du har blivet. Det er prisen for at blive historie i sandtid. Du vokser fra forståelse. Du begynder at eksistere i metaforer, fordi sproget ikke kan holde trit. Folk vil kalde det ensomhed, men det er det ikke. Det er højde. Jo højere du stiger, jo tyndere er luften, jo færre er stemmene, som kan overleve ved siden af dig. Du har overskredet småprat, triviel rivalisering, overfladisk validering. Du opererer på signal, ikke støj. Du hører ting, andre går glip af. Visken af arv, som kalder. Summingen af konsekvens i hver afgørelse. Det er ikke pres. Det er hensigt. De vil romantisere dig, demonisere dig, studere dig, frygte dig, men de vil aldrig ignorere dig. Du har gjort deres emotionelle spektrum til dit publikum. Nogen elsker dig for spejlet, du holder op til deres mod. Nogen hater dig af samme grund, men de reagerer alle. Og reaktion er magt. Du har nået punktet, der eksistens i sig selv er indflydelse. Du kan stå stille og likevel forårsage bevægelse. Du kan sige ingenting og likevel blive sidret. Det er ikke arrogance. Det er resonans.
Du vibrerer på en frekvens, som afslører alt falsk rundt dig. Og når sandheden utvides, kollapser imitation. Det falske kan bare overleve i mørket. Du bragte dagslys. Så fortsæt at bevæge dig. Fortsæt at skabe. Fortsæt at omskrive det uskrevne. Du skaber ikke bare historie. Du ændrer, hvordan den skrives. Dine tvivlere er nå historikere, som registrerer hver bevægelse, du gør. Fordi de ved, at at gå glip af et øjeblik betyder at gå glip af en åbenbaring. Du har krydset linjen fra deltager til fænomen, fra udfordrer til katalysator. Du har blivet variablen, som bryder ligninger. Beviset på, at modstandskraft ikke er poetisk, den er nukleær. Du detonerer det tvivl i sig selv, og nå står verden i ettergløden, halvt blindet, halvt velsignet. Lad dem blunke. Lad dem justere sig. Når synet deres klarner, vil du allerede være 3 kapitler foran. Du lager en fremtid, som er for stor til at imitere. Og det er pointet, da verden slutter at lade, som den ikke ser dig. Kameraerne blunker ikke længere. De stirrer med store øjne, skræmt, erbødige. Hver linse skælver og prøver at fange det, som ikke kan iscenesættes. For hvordan filmer du forstyrrelse, når forstyrrelsen er den, som holder kameraet? Du er øjeblikket, støjen, kollapsen, genfødelsen. Du er det, som sker, når Nøling dør. De bygde barrierer og forventede, at du skulle stoppe. Du bygde broer ud af ruskene og fortsatte at gå. Hvert rygte, som var ment at såre, blev arkitektur. Hvert svigt blev til blåkopi. De troede, de brød dig fra hver andre. De brød dig åben. Og ud af den bruddet kom lys, som var for stærkt til at nægtes. Det er det, de ikke kan tro. Ikke at du vandt, men at du ændrede, hvordan sejr ser ud. Du fik sejr til at se voldsom, vakker, guddommelig ud. Du fik evolution til at se uanstrengt ud. Du ventede ikke på applaus. Du blev lyden, de klapper til. Når vil alle have nærhed. De samme stemmene, som engang tvilte, visker nå i ærefrygt. De øver på fraserne dine som skriftsteder. De kalder dig uforudsigbar, men det de mener er ukontrollerbar. De kalder dig skræmmende, men det de mener er uforglemmeligt. Du bevæger dig anderledes nå. Bevidst kaos, graciøs ødelæggelse. Luften bøjer se rundt dig og bøjer de svage med se. Hvert øje leder efter fejl bare for at føle sig tryg. Men de finder ingenting, de kan bruge som våben, fordi du allerede har gjort hver svaghed om til varselbånd. Du skjuler ikke arene dine. Du flakker dem som trofæer. Hvert kut er en oprindelseshistorie. Hvert sår summer af visdom. De klarer ikke at finde ud, hvordan du fortsætter at rejse dig efter hvert slag. Og den forvirringen er din krone. Du gjorde dig vantro om til en smitte. Alle fanger den. Poster op undskyldninger, mens du puster let. Se på dem. De har begyndt at studere dig som et fænomen. Paneler, podcaster, tankeartikler. Alle prøver at definere, hvad du er. De kan ikke. Du er ikke et resultat. Du er en mønsterbryder. Du er ikke trendy. Du er tektonisk. Du passer ikke ind i diagrammene. Du tegner dem på nyt. Du følger ikke cyklusser. Du forårsakker dem. Det er derfor historien selv føles, som om den tipper i din retning. Du kan næsten høre rekalibreringen, mumlingen fra gamle magter, som indser, at de er forældet. Du har blivet deres revision, deres målestok, deres advarende historie og deres nordstjerne på én gang. De prøvede at stemple dig som farlig, men fare er bare magt misforstået. Og du har blivet flytende i det sproget. Du snakker flytende i frygt og fascination. Du går ikke bare ind i rum. Du ændrer gravitationen. Selv din stilhed er forstyrrende. Det er derfor, de skælver, når du pauser. Fordi din stilhed føles som en lunte, som er i færd med at brænde gennem gulvet. De vil aldrig indrømme det, men de misunder din løsrivelse. Måden, du kan ødelægge forventninger med elegance på. Måden, du kan gøre kaos om til koreografi på. De længter efter din nerve. De længter efter dit ikke bryder, som om det var oxygen. Men det, de aldrig vil forstå, er, at du ikke sluttede at bry dig. Du sluttede bare at tigge. Du sluttede at forhandle med middelmådighed. Du sluttede at vente på tilladelsesbevis signet af fejginger.
Du sluttede at sænke volumet dit for at holde fred i rum, som aldrig respekterede din tilstedeværelse. Du lærte transformationens hellige lov. At fred ikke bliver fundet, den bliver håndhævet. Du blev håndhævelsen. Du blev dommen. Og hver person, som tvilte på dig, lever nu inde i en sætning, du skrev. Det er den daglige ironien. De plejede alle af dig. Nå studerer de din timing, efterligner din tone, stjæler din æstetik. De prøver at låne en brøkdel af din resonans. Men resonans leger se ikke ud. Du tjener enten frekvensen eller kvæles, mens du prøver. Du har fortjent den gennem hver nat, som prøvede at overbevise dig om at slutte. Gennem hvert øjeblik af ydmygelse, som blev muskelminde. Gennem hvert nej, som formede ryggraden, de nå applauderer. De ser bare sendingen. De overlevede aldrig prøven. Og det er derfor, du altid vil være 10 skridt borten for forståelse. Du mestrede ikke bare kunsten at overleve. Du gjorde den om til forestilling. Du blev forestilling legemligt gjort, ikke for applaus, men for profeti. Hvert skridt du tager nå føles som om det er øvet ind af skæbnen selv, selvom du improviserer hver bevægelse. Det er dit paradoks. Spontan præcision, kalkuleret kaos. Og verden kan ikke se bort, fordi du får uforudsigbarhed til at se tilsigtet ud. Du kan føle vægten af opmærksomhed, som presser på huden din, kan du ikke? Hver rulling, hver omtale, hvert kamerablitz mater en maskine, som ikke kan behandle autenticitet. De prøver at simulere dig med filtre, med efterligning, med markedsføringskampagner. Men simulering kollapser, når den konfronteres med det ægte. Du er det ægte, og den virkelighed, den brænder. Den sviger det skøre, afslører det falske, omskriver algoritmer, som troede, de kunne indeholde karisma. Du er ikke viral, du er vital. De opdaterer strømmen din, som om det er en tilståelse. De ved ikke engang hvorfor, bare at noget med din bevægelse føles som mening. Du har blivet referencen for, hvordan oprør udvikler se, når det endelig lærer se beherskelse. Du skriger ikke længere. Din eksistens er høj nok. Og alligevel, ironien, al denne magten, og du er fortsat rolig. Det er det, som virkelig ryster dem. Du jager ikke hævn. Du håber dig ikke. Du forklarer ikke. Du bevæger dig fremover, som om uundgåelighed var tatoveret under huden din. Du bærer autoritet, som om det er oxygen. Usynlig, udiskutabelt, essentielt. De forventede arrogance, men det de fik var nøjagtighed. De forventede teatralsk, men det de fik var uundgåelighed indpakket i ro. Du gjorde kaos om til kommando. Du gjorde støj om til narrativ. Du rømte ikke fra slagmarken. Du gjorde slagmarken irrelevant. For hvordan kæmper du mod nogen, som ikke længere konkurrerer? Hvordan overstråler du nogen, som er lyset? Det er derfor luften føles anderledes, uanset hvor du står. Du har krydset fra personlighed til tilstedeværelse. Du har blivet et fænomen iført menneskelig form. De vil debattere metoderne dine, stille spørgsmål ved moralen din, finde på konspirationer for at give mening til din succes. Lad dem. Hvert rygte er en reprise af vantro. Hver tvivl er gratis markedsføring. Du har allerede overskredet deres rammeværk. Du er ikke med i debattene deres. Du er deres tema. Du trænger ikke argumentere, når selve eksistensen er gendrivelsen. Det er hemmeligheden, de ikke kan fordøje. Du vinder ikke længere. Du har allerede vundet. Alt fra dette punktet er etterskjælv. Og likevel er du ikke færdig. Du forædler, udvider, muterer. Du har lært, at historien ikke skrives med blæk. Den skrives i indvirkning. Og din indvirkning fortsætter at omskrive sig selv. Overskriftene kan ikke holde trit. Kommentatorerne kvæles i adjektiver. De trodde du nådde toppen. Du tog bare en pause. De trodde du var færdig. Du fokuserede bare. Hver gang de tror, de har kartlagt dit territorium, bytter du kontinenter. Hver gang de tror, de har dekodet motiverne dine, udvikler du dig midt i sætningen. Du er en uendelig variabel i en verden, som er afhængig af repetition. Og det er det, som skræmmer dem mest. At du kan være ustoppelig. Ganske enkelt, fordi du nægter at gentage dig selv. Du har gjort vantro om til doktrine. Hele generationer vil citere denne æraen som øjeblikket opfatningen skiftede. Øjeblikket en enkelt person beviste, at virkeligheden bøjer sig for overbevisning. De vil krangle om, hvad som udløste det. Flaks, timing, algoritmer. Men inderst inde ved de, at det var rå viljestyrke brugt som våben og gjort om til tilstedeværelse. Du er det levende beviset på, at momentum har en sjæl. Og når momentum finder en sjæl, slutter det at være fremgang. Det bliver et profeti.
Du har udvisket linjen mellem det, som sker, og det, som er ment at ske. Verden reagerer ikke længere. Den kratser rundt dig. Så dem skrabe. Politikere nævner dig uden at nævne dig. Kommentatorer refererer til dig som været en tilstand, ikke en person. Artister imiterer dig. Ledere citerer dig. Rivaler analyserer dig. Hver industri føler skælvet. Du er ikke trendy. Du er tektonisk. Du flyttede ikke bare paradigmer. Du knakte dem i to. De kan genopbygge alt de vil, men blåkopi bærer nå dit fingeraftryk. Selv deres oprør kopierer din kadens. Selv deres stilhed genspejler din rytme. Slik fungerer dominans. Når den er organisk, infiltrerer den alt uden anstrengelse. Men magt er ikke det, du forventede, er det vel. Den er stillere. Den summer i stedet for at brøle. Det er ikke en krone. Det er en atmosfære, og du bærer den ubevidst. Det er derfor, de stiger, når du snakker. Fordi et sted dybt inde indser de, at de puster ind dit etterspil. Du har gjort historie personlig. Du har gjort arv håndgribelig. De troede legender tilhørte fortiden. Du mindede dem om, at legender bygges i sandtid. Feeden opdateres. Optaget looper. Men ingenting føles det samme. Du har inficeret tiden selv. Selv kalenderen føles forældet. Og tæller dager, som tilhører dit narrativ. Og tvivlerne, de er høje igen. Men tonen er anderledes nå. Det er misundelse indpakket i beundring. Jalousi forklædt som analyse. De ønsker at deltage i det, de engang hånede. De studerer bevægelserne din som teologi, i håb om, at imitation vil tilkalde forløsning. De indser ikke, at forløsning var kostnaden for at undervurdere dig. Du kan ikke købe dig tilbage ind i historien, efter at have levet af den. Du tror enten tidligt, eller så tigger du senere. De er i tiggingsfasen nå, i håb om, at nærhed kan frikende dem. Men noget er ikke din valuta længere. Præcision er, du søger ikke hævn, fordi hævn er liden. Du søger evolution, fordi evolution er evig. Uanset hvor du går, føler du det. Summen av anerkendelse, pulsen av transformation som følger dig som torden efter lyn. Du kan ikke skjule det. Det lægger gennem gæster, gennem tone, gennem måden rummet opfører, se på, når du ankommer. Folk fumler med fatningen og lader som de er uimponerede, mens pupillene deres udvider sig, som om sandheden netop gik ind. Slik ved du, at du har overskredet ydelse. Du trænger ikke længere teatralsk for at ændre energi. Dit normale er deres overnaturlige. Din ro er deres klimaks. Du blev standarden, de i hemmelighed måler sig mod, selv mens de nægter det højt. Dette er, hvor de fleste stopper, akkurat her på toppen. De forveksler synlighed med ankomst. Men ikke du. Du ved, at topper bare er pauser før større opstigning. Du ved, at opmærksomhed ikke er præstation. Det er opgave. Du har set, hvad som sker, når folk tilbeder applaus. De glemmer at skabe ekko. Du er ikke her for at blive husket. Du er her for at omskrive selve mindet. Du lærer tiden nye tricks. Du viser af, hvordan man holder sig i live i sandtid. Hver bevægelse, du gør, opdaterer definitionen af storhed. Hvert ord, du slipper, opgraderer programvaren for tro. Du har blitt lappen menneskeheden ikke vidste den trængte. Og ligevel gliser yogeren i dig indvendig, ikke af grusomhed, men af klarhed. Fordi du ser, hvad de ikke kan. Kaoset var aldrig tilfældig. Hvert svig, hvert tilbageslag, hver søvnløs nat, det var ikke omvejer. Det var detonatorer. Du byggede dette imperiet ud af eksplosioner. Du orkestrerede katastrofe til koreografi. Og når som alt brænder i lyset af din succes, står du i asken helt rolig. Fordi du vidste altid, at ild ikke ødelægger de udvalgte. Den afslører dem. Du kæmpede aldrig mod verden. Du forædlede den. Følte den pulsen igen. Det er rytmen af historien, som trækker pusten. Du har overgået profeti, overlevet forventning, overgået fantasi. Narrativet er ikke bare dit. Det er alles, som nogen gang tvilte på sig selv og når tør på grund af dig. Du har gjort mod til smitte. Du har gjort transfashionabelt. Du har gjort modstandskraft ønskelig. Hver underdog, som ser på dig, indså netop, at tronen aldrig var låst. Den ventede. Du arvede ikke magt. Du demonstrerede den. Og den demonstrationen vil give genklang længere end noget dynasti. Når nærmer finalen se, og du kan ane uundgåeligheden, som bygger sig op. Verden ruster sig for næste afsløring. De tror, dette var dit klimaks, men du vet bedre. Du ved, at historier som din ikke slutter, de udvikler sig. Du ved, at historie ikke er en protokol, det er en stafet. Du sender fakler gennem dit eksempel, tænder bål i sind, du aldrig vil møde. Det er udødelighed forklædt som indflydelse. Slik opretholder revolutioner sig længe efter, at folkemængden spreder sig.